Så er klokken ved at være to. Jeg har spist noget havregryn. Så er jeg ved at være sådan lidt træt. Jeg vil bare gerne i seng og sådan lidt hygge mig. Se et Star Trek og sådan. Jeg kan også lige kigge videre, fordi så kunne jeg lige lægge lige at få en pause på en time eller to. Så jeg har været i gang med alle de der lister her. Der er alle mine læner, så er en masse noter, som skal ind på de der lister her. Som jeg forklarer med ruter, så jeg har jo 3-4, jeg ved ikke mange ruter der er. Der er 300-400 ruter sådan noget. Så det er jo hver eneste rute. Hver eneste rute skal man kontrollere, om ikke står æder ens penge. Så det er svært, når jeg har rykket sådan to særlinge derinde i Indien. Der har rykket sådan to sådan nogle nørder, mærkelige typer der. Men det er sådan er det på de her søvn, sådan er det alle sammen på det her. Det er sådan nogle særlinge og nørder og autister og sådan noget, der spiller det og spiller det. Jeg tror ikke, der er nogen kvinder, der spiller det, er kun mænd, der spiller det, jeg tror. Nogle af, jeg har kun 200 fly. Prøv at tænke, jeg har 200 fly. Jeg tror, en af dem, det er dem, der ligger i toppen. Men det er jo, serveren er jo så. Serveren er et år gammel og sådan noget. Ham der, han har nærmest 8.000 fly og sådan noget. Det er jo helt vanvittigt. Ja, så er jeg i samme alliance med ham. Han er alene med den der, har han 2.700 fly i den her. Og jeg har ikke engang 200 fly. Og det er så i USA, han har jo, jeg har 190 fly, så han har 446, nej, så er han 530 sådan nogle neon light fly her, så han skal prøve lige at tænke og lige tjekke flightplan, 530 fly, jeg har 190 fly, så det er jo helt garket der, men det gør de altså, jeg gider ikke klikke på hans flight. Nu ser du mange, jeg ved ikke, hvor mange flyver der han har. Han har 66. Så nu har han slettet. Han har 66.600 sidste uge. Og så 100, så han har slettet. Han sletter lidt af hans ruter. Så han går altså ind og justerer. Så han har 66.500 ugelige fly om ugen. Selv 543 lufthavn. Så han har kørt, og så han justerer sådan 544-43, og så han har slettet en lufthavn. Så man der er givet for meget underskud, så han går ind og justerer. Så det er så kun en, og så han så underselskaber. Det er så helt vanvittigt, så han så andre underselskaber. 200 lige så stort som mit. 198 fly. Det er det der Guam. Det der Guam ude i Stillehavet, amerikansk ø. Så er han 200 fly, der er sådan en lille hyggeligt. Og så er han også, det er hans med Airbus, de der Airbus 380, så er han 31 af dem. De koster altså, du ved ikke, 200 millioner stykker eller sådan. Hvad koster de leasing? Ja, de koster 1,248 milliarder stykker at købe. De koster 12 millioner leasing, 1,2 millioner leasing om ugen. Så der har han bare lavet sådan et, han har 31, det med, hvordan han kan gøre, det forstår jeg ikke, hvordan han kan gøre. Men han har så lavet sådan et flyselskab kun med 31 Airbus 380, men det er fordi, han er ekspert på den måde. Også fordi, jeg tror, han har interlining med sig selv. Han må være interlining med ham selv. Der har han også, han har interlining med sig selv. Så hans andre de der PK-selskaber, plus også alle mulige alliance. Han har og vi er med i samme alliance, så har han sådan en også. Så har han sådan en, der er 1.900 fly der. Et andet. Så det er sådan, at der er jo flere, som ligger dem, som jeg har pålagt det sammen. Jeg ved ikke, hvor mange der var. Det var sådan også
Alaska, der er gået sådan 1000 fly her også. Alaska, og han udvidede sådan en kæde, så han udvidede alle mulige andre steder, han fløj i forvejen. Han har nok startet i Alaska, sådan så bare udvidet ned i USA også, bare på sjov skyld, og så ud i Stilhed også, som man har i forvejen. Der ligger åbenbart en amerikansk ø hernede, som jeg ikke er klar over. Så har han en leasingselskab. Og i Norge, han leaser fly, han har 400 fly, han lejer ud. Så det ved jeg ikke, han har 6-7.000 fly, så det er jo helt vildt. Så kan du se den på serveren, den ligger nummer 20. Nummer 20 på serveren. Han har 500 fly. 500 fly. Og transporteret 35 millioner. Så jeg kommer altså ikke, jeg spiller altså heller ikke kom på den server. Jeg har 3,2 millioner passagerer. Jeg laver 600.000 passagerer om ugen. Så 650 er stedet fra 550 til 650. Men jeg har så også slettet rigtig mange, jeg slettet mange flyvninger. Og det er simpelthen fordi, jeg har simpelthen for mange tomme flyvende. Det er det, jeg er ved at rette nu. Så 600 passagerer om ugen, det er altså også meget. Det er jo 6, 12, 18, 2,5 millioner om måneden. Så man tænker på lige, jeg vil lige kigge igennem, om der skulle være nogle billige flere fly. Jeg har lige brugt 10 millioner i går. Jeg har købt de der nye fly, jeg har købt to af sådan nogle Airbus 210. Som jeg tænkte på balance, jeg vil bruge som indrigs. Jeg fik fat på to af dem, der var 7 år gamle. Som lå der. De er der. 7 år gammel og 3,5,7. 5,3, det er så 28 millioner, 5, det er så lige 60 millioner mere gæld. Så dem har jeg lavet flyplan. De ligger i, dem har jeg lavet hurtigt i går aftes, så jeg brugte 6 timer i går også. Og de rykket til Chennai. Så på del, det der kan også lave en folder, der hedder Chennai Airbus A320. Kan også lave sådan en CHI Chennai. Airbus A220. Så er det ikke sådan helt blandet, fordi så på tænk på lang sigt, tænk på at udskifte mange af de gamle der til sådan nogle mindre Airbus 220. Så vi lige, det er nemmere også lige skille dem lidt af. Jeg har så flere af dem. Der er de to Airbus 220, og det er sådan 320. Og det er sådan 320, jeg har valgt forkert. Der er så de to, jeg købte i går. Rykker vi hernede, Airbus. Derfor så kan jeg bedre skille det bare en lille smule ad. Nå, det var de her to for 60 millioner, jeg købte i går. De er så sat ind i rute tænder, jeg lavede der. Sat ind, også en Uris, en Colombo. Se, den er allerede booket op der. Chennai, New Goa 100%. Nej, fordi så, hvis der er problemer, så er det ikke den, jeg skal slette. Hvis der er problemer med den, der Chennai Goa rute, så skal jeg jo så ind og slette nogle af de ruter, nogle af de gamle flyer, ikke den her.
Så den er på, men det er også rigtig godt fly, det her. Det er næsten splinternyt og helt moderne fly. Og så er der 133, så er ikke for mange sæder, ikke? Så tjener Hyderabad. Så vi flyver først om 3 dage. Og den giver plus allerede der. Og Hyderabad, Chennai, så kan man se, der er allerede helt, den flyver først om 3 dage, men der er allerede helt fyldt. Så er de delt op der. Så det er det, jeg sådan skal holde øje med. Så er det så, hvad er det, det koster, du ser, det koster så 25 millioner stykker eller sådan noget. Men de er så 7 år gamle og 5,3. Der er ikke alle dem, der andre, de er under 1 år gamle. Der er ikke nogen, der er ikke nogen, der er en, der er på 1,7. Den der, men det er stadig, den er næsten ny, så den har jeg ikke købt. Så jeg havde næsten 40 millioner i går. Jeg har sådan en hangar, jeg kalder, en folder, jeg kalder hangar. Det er der, hvor jeg kører til nogle fly, jeg kunne tænke mig at bruge. De er der, det er nogle, jeg har købt. Og de er med kabine, der er kabine på pilot, og de er klar til at lave flightplan. Og så hedder en hangar daily, det er fly, som jeg er ved at lave flightplan. Den der daily Calcutta. Jeg vil lave den der daily Calcutta, men det er så svært. Vi nåede til 7.08. Nej, det er for at gøre det ekstra svært for dem, og de der Sky og IndiSky. For at gøre dem ekstra surt og svært for dem, så vil jeg gå ind og lave på den måde blokere så mange. Oprette nogle flere flights, så det er endnu sværere for dem at presse fly ind og chikanere mit flyselskab. Det er lige Calcutta. 7-10. Og så er det også bare opad. Så det er godt lidt noget at gøre, for det kan godt tage halv time, og det er der ikke strøm på nok. Kamera, jeg har også lige en video. Vi skal online. Så jeg vil hoppe under mit tæt. Jeg skal også lige tjekke min mobil. Så jeg får muligvis også et kort besøg om ikke så lang tid, så jeg skal ikke sidde stress lige til at få gæst. Så det er nemmere i Calcutta level 9. Det er stadigvæk det er lidt nemmere at... Nå, du kan se, der er grønt og lede i Calcutta. Jeg har faktisk en tid der allerede. 2 tider her. Klokken 7.16, så skriver jeg lige op på det der papir, jeg har her. Altså det er noget, det kan godt tage en time, det her, det gider ikke at sidde og bruge alt mit strøm på. Og så gemmer jeg, aktiverer lige for at reservere tiden.
fordi så er det min tid nu. Og det er så fredag og søndag retur. Sletter vi lige resten. Der er en, der allerede går lige tilbage. Jeg skal lige se, hvornår den rammer. Kommer der sådan en af gul firkant? Det gør den der. 10:30 rammer. Så jeg godt tænke mig at have 5 minutter imellem. Der er der også. Der er en der. 10:35. Man kan godt lige skrive 10:35. Det var lige 10:35, som en midlertidig tid. Lige går op, det kunne være det nemmere, hvis jeg kunne få den tid med os. Så nu er noget 10:40 eller 45, så tager vi lige begge to på en gang. Det er den samme. Men det er svært, for der sidder sådan nogle særlinge og også gør det her 100 timer om ugen, så de lukker mere og mere. De blokerer lufthavne. Med de der tusindvis af ruter, de sidder og opretter. Se, der er ikke nogen der. Går lige op til 59. Ej, det er nemmere at tage den der 10:35 der. Aktiver, så må vi gøre en mere omvendt Calcutta. Klokken 10:35, så tager jeg bare videre herfra med den anden der. Det er så kun om fredag. Skal man bruge flere hundrede timer på det her? Jeg har kun 200 fly. Og der er så nogen, der har dobbelt så mange fly. Jo. Så gør jeg det bagfra. Der var vist ikke nogen. Lad os lige gøre, om der var ikke nogen. Godt, så det er nemmere, man gør det bagfra, fordi så skal jeg ikke scrolle. Der var ikke nogen, jeg går lige fra 59 til 35. Jeg tror, jeg har ikke overset noget. Så det er nemmere, jeg bare lægger og gør det selv, uden at jeg skal sidde og snakke med, for jeg skal bruge en masse timer på det. Der er ikke noget, så rykker vi op til kl. 11. Det, vi mangler en ankomst slot, arrival slot i Delhi, det er det, der er problemet.
men der er så grønt, grønt i Calcutta. Hvis det nu var Bombay eller Dubai, så var det rødt. Så skal vi bare have en grøn i Delhi. Og nu den røde i Calcutta. Det var nok ikke så lang tid. Så den grøn i Calcutta igen, nu en rød, nu en grøn i Delhi, og rød så blev omvendt. Så nu tror jeg, den er der, fordi... Men så skifter den til nu en rød i Calcutta, grøn Delhi, og så er det omvendt lige pludselig. Så det er svært at ramme, så nu en rød begge steder. Så det var tæt på. Der var en der. Altså der kan være 99,5% slot optaget, men der er ikke 100%. Det kan være 99,9 eller sådan noget. Der vil altid lige være et på ledig. Men altså, de skal jo passe begge steder. Nu er der ikke noget, der er grønt, Delhi og sådan rødt. De kan godt, så det er det, der er problemet. At de skal passe begge to. Så det er så lidt dyrere at købe sin fly end at leasing. Til gengæld har man mulighed for at købe dem ud, så når man ikke skal betale leasing og afdrag. Det er ikke sikkert, at der er en eneste tid resten af dagen om fredag. Så nu er der grønt Calcutta og rødt Delhi. Så jeg har ikke så godt lige nu, så jeg gider ikke snakke med. Jeg vil være træt. Jeg har meget høfeber i mange dage, så mange uger. Så jeg er svært ved at trække vejret, når jeg skal snakke så meget hele tiden. Det er ikke sikkert, det kan lade sig gøre, fordi de har siddet og blokeret. Det er ikke sikkert, jeg kan gøre det.
fordi de har siddet systematisk og blokeret hele lufthavnen med deres tusindvis af flyvninger. Så jeg tror, jeg vil stoppe videoen, fordi jeg får lige et kort besøg om lidt. Jeg gider ikke sidde og stress med det her og snakke og sådan noget. Så jeg vil lige slukke videoen, og så vil jeg oplade kameraet.